Mine damer og herrer, tag godt imod Sveinur. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my dear? Det her var Sveinur og The X Orchestra med en unplugged version af Mumford & Sons' Little Lion Man. Tusind tak alle sammen. Wow, hvor er det dejligt at have orkester på scenen, hva'? Jo, det er super fedt. Selvom når man spiller med folk, så skal det være en lidt nærkontakt. Vi går lige. Det var vildt, siger Sveinur. Pernille, du får første ord. Jamen altså, Sveinur, vi er jo kommet så langt her nu, og man kan sige, på en eller anden måde vender du tilbage nu til det oprindelige udgangspunkt, som vi hørte dig i show 1. Jeg kan rigtig godt lide den her Sveinur. Fordi rock-Sveinuren, den har ikke forløst sig for mig endnu, men det kan jo stadig nå at ske i aften. Men jeg vil bare sige, at det her, det er, ser jeg mere som en vej for dig, end at være ham der med tusserne, og nu skal jeg ud og være rock, fordi det passer bare bedre til dig, det her, synes jeg. Tak for det. Det er simpelthen nødt til at høre, om du er enig i, Sveinur. Jamen altså, når jeg startede at synge, så det første band, jeg sang med, det var også, der var spillet folk og sådan noget indie, så... Så det er noget, måske så noget, det sådan, føles også stange. Hjemligt for dig? Ja, ja. Helt sikkert. Blackman? Jamen, jeg er fuldstændig enig med Pernille. Altså, for første gang fremstår du som en moderne mand, og ikke en anachronisme for jeg ved ikke hvornår. Altså, du fremstår som en sexet ung mand, der har noget mellem ørerne også. Ja. Og ved du hvad? Jeg har haft tid til at tænke hele ugen der, ikke? Altså, og jeg tænkte, hvad fanden var det for noget? For der var noget helt specielt i jeres første live performance, og det genfinder man her. Jeg synes, du er en moderne artist i det her univers. Glem alt om rock, altså det er for mig, men det er min personlige ting. Den er alligevel tæt på døden alligevel. Men altså, Sveinur, du har en fornøjelse det her. Det var det sgu. Tillykke med det. En fornøjelse, og tillykke med det, siger Blackman. Godfather, du får det sidste ord. Ja, men det er bare meget kort. Altså bare, jeg synes, det er super modigt. Du kom selv med sangvalg. Jeg sagde, det her, det kunne jeg godt tænke mig. Og det er rigtig fedt. Du har en holdning til det, og du ved, hvilken type artist, du kan ende med at blive. Super sejt. Super sejt, og med det skød Sveinur semifinalen i gang. I aften er det som sagt helt og aldeles jer derhjemme, der afgør vores semifinalisters skæbne. Skal Sveinur gå hele vejen, så skal du altså hjælpe ham med en sms. I den skal du skrive SV, og så skal du sende den til 1212. Det her var Cutfathers dygtige semifinalist Sveinur.